træ og hive den ud. Det er bare alt for godt. Jeg vipper kun. Først vipper jeg. Du sagde kun vippe. Ja, ja. Du sagde ikke hive. Nej, men du kan da lige se, hvordan det går så. Er han væk? Er han væk? Ja, hvad tror du, det der er? En anden tand. Så vil jeg vise Kajte. Bløde? Det er godt nok nu. Kigge derned. Tillykke. Kom lige, så jeg kan se dig. Du bløder helt hernede. Ja, vi tager lige den her. Ja. Det var det her, den skulle bruges til. Ja. På munden. Og så bide sammen. Det var meget. Det er ligesom hos tandlægen.